Ja. Yes. Så filmer jeg også dig jo. Ja. Yeehaw! Woo! Yip, yip. Kæft, den var fed. Den skal vi da bare have igen, skal vi ikke det? Skal vi have igen? Inden vi kører ned, og så venter jeg på det der. On your left, please. Thank you. Radical hældning.
Yeah. Fedt, der er fordi jeg er lidt mere hældning. Det er jeg bange for, et dumt sted at stå her. Ja. Det var først dumt, at du gik ned uden at kigge derfor. Nå, jeg kører. Ja.